sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer lidt rundt, og det her er min far. Hallo. Og det her er min lille søster. Min far han børster lige skæg, og det er min lille søster. Så yes. Yeah. Og min far han ser noget mega sjovt. Han ser sådan noget her. Så yes. Jeg har en masse spil og sådan noget, men dem har jeg ikke tænkt mig at vise. Nu går jeg ind på mig Løvenros værelse. Det var seng. Og rode. Det her det her, hvor Løvenros ting er. Og det her det er mine. Fokus her. Det er min guitar. Så er der en masse ting, så yes. Jeg har nogle fine blomster. De er ved at gå døde. Det her det og min blomstervægtet, den skal det her op. Den er hvid. Meget flot hvid. Jeg tror lige, jeg skal have vendet den. Det kommer lidt med rundt i dag. Far? Far? Skal vi have nogen på besøg i dag? Okay, hvem? Okay. Yay! En, der hedder Tosti, han kommer. Vi kender ham nok ikke. Min lille søster, hun er mega sjov. Leo, kan du sige mors? Mors bog. Mors bog. Og bare det far. Så det er meget sjovt. Jeg kan selvfølgelig lege et hos bare party. Okay. Min far han skal noget mega sådan sjovt. Så yes. Jeg har fået klippet hår i dag. Let's put two steps. Play to the left. Play to the right. Crisscross. Crisscross. Her tager vi små. She built a fleet of ships to sail the Red Sea and re-established an international trade network, bringing back exotic goods and riches. Under her soot, Hatshepsut's temple was just one of the 10 temples she built during her 22-year reign. Someone. She erected vast swathes of a giant temple complex Yes. and a 40-meter obelisk. Min mor hun har nogle pæne blomster. Yes, og min mor hun er lige badet, så hende kan jeg ikke lige vise. Det er hendes blomster. Er det ikke fint? Åh, det dufter. Det dufter godt. Og min far synes, de lugter. Ja, det er jo meget forskelligt. Jeg har nogle spil. Vi har også en hel yes! En flyttekasse. Og så har vi Cheerios til morgenmad. Så spiser vi lidt forskelligt til morgenmad. Jeg tror, jeg ser, at jeg skal